Nu bliver det baneprogrammet. Lille Preben skulle sælge kokosboller til klasseræsen. Kus. Det er jobbigt at sælge kokosboller. Bare et hus til, så får det række for i dag. Kus. Hallo, er der nogen, som vil købe kokosboller? Ja, jeg vil købe kokosboller. Kom ind, lille Preben. Det er åbent på bagsiden. Kus. Hvem er du, og hvorfor er du læsen? Jeg savner min mand. Om du hjælper mig hit til min mand, så køber jeg alle dine kokosboller. Er det sandt? Du kan hele klassen åka på skolerejser til Legoland. Manden, er du her, manden? Kokosboller, hey, kokosboller. Manden, jeg er læsen. Jeg kan ikke hitte din mand. Har du noget, som kan hjælpe mig? Ja, min mand tyckte om at lugte på en sæk. Hvad du for noget? Det som findes i denne pose. Lugte på dette nu, lille Preben, så får vi se om det hjælper dig. Kender du, hvad det lugter? Nej, det er ikke hans rækkevatten i alle fald. Nej, for det er kontaktelimet. Kontaktelimet? Nej, tag bort dette. Ja, for nu er du helt sønderboffet, lille Preben. Nu skal du følge med mig. Velkommen til min mysige gildestue. Jeg er helt sønderboffet. Ja, men kanske du er lidt hungrig, Preben. Jeg er lidt hungrig. Jamen smaka på min hemmagjorda glastårta då. En glastårta. Den är svinegod. Smaka nu. Smaka på glassetårtan. Nej, mamma sa att man inte ska äta glas. Det svider i halsen. Ja, det är det som är det speciella med glassetårta. Det svider i halsen. Gillar du den? Nej, jag gillar inte den. Nej, den kanske blev lite torre. Du får svälja ner den med en batterisyre. Batterisyre? Ja, passer perfekt til glassetårta. Sluta! Ja, for nu kanske du fattar du ikke skal tjafsa med oss enke som ikke kan hvile i frid. Min mand dog for helvede for 400 år siden. Muppe Preben. Vil du slippe æte glastårta og drikke batterisyre? Så din vækkopenge på Kerstens konto i Jyllandsbanken.